nu det er så godt vejr, så har jeg lavet et lille sted, de kan være nu. Men så kan de nemlig være ude hele tiden på en stor terrasse. Og så lærer de skal tisse og bumme lumme derude. Det sker der ikke så mange uheld inden. Det er nemmere at komme ud. Vakker. Man må ikke bide andre i struben, dog. Det er Viggo, der får bank. Det kan være, der er en anden, der ser det her, som tænker, hvor er vandet? Hunde skal altid have adgang til frisk vand. Ja, men det står udenfor, for de går op i det hele tiden. Så det må være ude, når det ikke er nat. Ja, men det er meningen, vi skal lege. Det er ikke meningen, vi skal snakke nu. Så kan man jo ikke smise jer i leger, vel? Tænderne.
er bare en fugl, Lærke. Det gør ikke noget. Den må godt være der. Det er okay.